Hei, i dag der har jeg en guide til, hvordan du kommer Sally Hansens Salon Effects strips på fingrene. Inde i pakken er der en vejledning. Og vejledning, så er der en fil, som man skal bruge, og en rosenvind. Og så er der en masse af de her skønne strips. Jeg har valgt den, der hedder Bling It On. En lyserød glitter. Jeg har ikke prøvet de her glitter før, så jeg glæder mig til at se, hvordan de er at bruge. Jeg starter faktisk lige med. Så har jeg pakket den ud. Og jeg har min fil klar, og der på bagsiden er der ligesom en sådan en glat side, kan man sige. Og når man har fjernet sin neglelak og vasket hænder, så får alle rester af neglelakfjerner væk, og så skal man lige give den din negle en tur med den her, så man får alle ujævnheder væk fra neglen. Og sørge for at file den til neglene, så der ikke er nogen ujævnheder og kanter på. Når man så har gjort det, så tager man så og finder frem til, hvilke størrelser der passer til sin negle. Jeg vil gerne lige sige, at når man har pillet dem ud af den her æske, så og ikke bruger dem, og så skal man smide dem ud, fordi at så udtørrer de, og så kan de ikke bruges igen. Det har jeg fundet ud af. Og skal jeg se, om jeg kan zoome lidt ind her. Sådan der. Det første man gør, det er, at man piller den blå kant af her. Sådan der. Og så tager man efter her. Der er sådan to kanter på her. Den ene og den anden. Og de er forskellige formet, så man kan se alt efter, hvordan ens negl den er for oven her. Hvordan det passer. Så kan man vende den, som man har lyst til. Men jeg vælger den her, fordi det synes jeg er nemmere. Og ser pænere ud. Så piller man en kant af. Sådan der. Og sætter den på neglen. Midt på. Sådan der. Og så tager man stille og roligt og kører ud til siderne. Som I kan se, sådan der. Og så trykker man ned med fingeren, så der ikke kommer nogen bobler og buler i. Så får den presset godt ned mod neglen, helt ud til kanten, og så limen kan sidde fast. Sådan der. Ser smart ud, ikke? Så tager man sin fil, og så tager man den lyserøde kant her. Ikke den grove, men den anden. Og så filer man langs med. Husk lige at bukke neglelakken bagom her, så det er nemmere. Og så kan man simpelthen fjerne det overskydende her. Og hvis der skulle sidde noget, der ikke, altså hvis ikke den passer helt på ens negl og sidder udenfor her, så kan man tage den her, og så kan man køre langs med her. Stille og roligt, og så kan man få det af, som ikke sidder på neglen. Sådan der. Jeg svinger. Sådan der. Det er smart, hva'? Og utrolig nemt. Det tager ikke længere tid. Hvis det er, at man kommer til at sætte den lidt skævt på til at starte med, så kan man godt lige løfte den og sætte den på igen. Der sker der ikke noget ved. Det er ikke fordi, den sidder fast, før den har fået lov til at sidde lidt.
Og overfladen på de her faktisk helt glatte. Jeg troede, de ville være ligesom ro, ligesom med glitter, men de er helt glatte, så man behøver ikke at komme noget toplak eller noget på. Hvis man gerne vil have toplak på, så er det et måske et tyndt lag, og så sørge for, at det kommer lige rundt om kanten her. Hernede. Sådan så den holder fast om kanten, for det er her, den slipper først. Det er jo her ved kanten. I kan se, der er en lille. Der. Det er den. Så tager man bare sin her. Og så kører man lige her. Det er simpelthen, fordi den sidder ud over kanten. Sådan der. Så løser vi det problem. Der. Så sidder den fint. Så det er meget smart, at alle negle er filet pænt til, inden man starter. Når man så gerne vil have det af igen, så bruger man bare almindelig neglelakfjerner. Og som jeg sagde, så var der i pakken en udførlig guide til, hvordan man gjorde. Og det er også på dansk. Så, og når det ikke er værre end det her, synes jeg, så er det lige til at gå til. Jeg synes i hvert fald, at de er rigtig, rigtig gode. Og meget bedre end nogle af de andre strips, man kan finde derude, som ikke er lavet på den her måde. Jeg købte sådan nogle her til $1 stykket på en internetside, og de sidder kun fast i 10 minutter. Så selvom de måske er lidt dyre, de her, så holder de altså også det, de lover, de 10 dage. Og hvis at de begynder at gå fra, så kan man lige komme et lag toplak ovenpå. For at holde på dem. Men det var den guide, og jeg håber, at de kunne bruge det. Og hvis I har spørgsmål, så må I velkommen til at skrive ind.